Værsgo. Hej, jeg hedder Dorte Marhauer. Jeg er ansat i Biografklub Danmark, så jeg er selvfølgelig ikke med i at kunne vinde de gode præmier, som nu er i denne her konkurrence om det bedste videoklip med hvilken film man synes bedst om. Jeg vil ikke fortælle jer, hvilken film jeg synes bedst om. Jeg vil til gengæld fortælle jer om den film, som jeg holder allermest af at se i julen, og som jeg skal se altid 1 til 2 gange i december måned. Og det er Sound of Music med Julie Andrews og Christopher Plummer. Og ja, nogen vil sige, at det er absolut ikke nogen stor film, men det er altså min bedste julefilm. Håber I alle sammen får en dejlig jul til jer alle sammen, og et godt nytår. Hej. Du behøver ikke at holde ned på den. Ja. Du skal bare trykke 1 gang. Ja.